Hvis jeg smiler, så er det fordi, at jeg lige er blevet ringet op af forlaget Facet, som udgiver rumsdetektiver. Og de har lige modtaget den såkaldte lektørudtalelse, som bruges af bibliotekerne til basis for deres indkøb, om det er en anbefaling, eller at man fraråder, at bibliotekerne indkøber materialet til hylderne. Og i det her tilfælde var det rumsdetektiver, bind 1 og 2, som han har fået lektørudtalelsen på. Det er den bedste, helt uden tvivl, den bedste lektørudtalelse, vi nogensinde har fået på en bog. Faktisk også den bedste, som forlaget nogensinde har modtaget på en af de bøger, de er udgivet. Så det er meget svært at få armene ned lige nu her. Det er det, der gør det hele værd. De meget lange dage og de meget, meget korte nætter. Fantastisk. Jeg kan ikke huske, at jeg nogensinde har været så glad for en bogs udtalelse. Jeg glæder mig sindssygt til at se, hvad der sker med den, men forlaget de skyndte sig at bestille bind 3, så nu må vi i gang med at skrive.